Så, det er Johnny sat af i blind her. Det er første dag på Tiefenbach. Vi kom med fly i morges. Klokken er 1 nu, og vi har set masser af vildt. Steinbock og Oryx og Eland og Impala og masser. Så det bliver rigtig spændende. Jeg skød en Red Hartebeest her sidste gang, jeg var hernede. Det er lidt blind her. Du får en låst låg, så jeg kommer ikke ud. Impala fin. Første dyr på turen her til Tiefenbach. Hunden Impala. Jeg tror, det var rigtig godt skud. Der er i hvert fald blod på bilen. Masser hele vejen. Ah, it's here. Nå, her har vi to nyslåede afrikajæger. Johnny har skudt en bavian, og Torkel har skudt et vortesvin. Skide godt på første dagen. 3 stykker vildt. Det er perfekt. Det var en fin gris. Jeg har godt slidt på tænderne. En lille babun. Hey, hvor blev min perlehønne? Har han spist den? Ja, hun er åben. Det har de nok af. Nå. Det var en god første dag. Helt vildt. Ja. Dejligt. Er I klar, drenge? Overhovedet ikke. Er I ondt, der er gået til samme gang? Ja.
De tager i blindsæt her, når de har gået ud og kigger efter en lækve. Så vi kan finde ham ude i det åbne hoved. Men det bliver nok en svær pyrs, der er kun græs derude. Der står han. I almost got the fever right now. Oh, he's big. He's big. He knows we're here. Sand grouse. Come on, they go home on. That's the best of man. Nå, men jeg kom ind på 30 meter af den lækve, bag ved en busk, og skulle lige til at trække buen, så løfter han hovedet, han går og græsser, så var det sket. Så smutte han. Og så på vej herud, der møder vi en stenbuk. Og den, jeg har ude af bilen, og Dirk kører videre, jeg pyrer, så den kommer ind på 20 meter, og så tager jeg den forkerte sigtepind. Jeg tænder alle tre, så jeg kommer lige til at tage 30 meter, så det bliver en pil i et træ i stedet for. Men sådan det er jo, når det går lidt stærkt. Nu ser vi lige, hvad der sker her. Jeg skød en hardebist sidste gang, jeg var her. Så det hele er klar. Kamera, telefon, pusterør, hvis der skulle komme nogle fugle forbi. Det er pil og det hele.
sad lige lidt for langt tilbage, og så sprang han for mig i skuddet, så det tog lige et minuts tid at dø, men flot dyr, rigtig flot dyr. Han er ikke gået så langt, men det er lige der. Du ligner sådan en oversized badnymfe der. Med en sidste kill. Nice, ej, du var fandme flot, Johnny. Slykke med den. Jeg satte mig godt trofæ med Bu her. Ja, I thought he was a good one when he came in. Ja, yeah, nice, nice. 4 inches is nice. This is about 4 inches. Yeah. Dog, go away. De er mønne lukken, Brinkies. Ja, okay, I need money. Very good. I'm really happy. Happy, happy, happy. Sjovt, de har det her torkan her på hovedet, de der dækker der. Jeg ønskede ham her for en halv time siden, 2 kilometer væk. Jeg går gået efter ham. Nu jeg lige giver ham en bil på halsen. Åh, nu rendte han ind i et kohegn. Hold da op, jagt. Jeg gav ham en bil ind i front. Men den har ikke rigtig slået noget stykker på ham. Så jeg jagter ham bagefter ham her. Og blodet det sprøjt ud af ham. Det overlever han ikke. Hold den op. Let's try. Ej, den er flot. Hold den op. Han drejer godt nok meget blod efter sådan en omgang. Ja, det er lidt ærgerligt, men fik ham til sidst. Det var en dyr. Ja. Big buck. Ja. Much bigger than a paler. Ja. Jeg kan sige bigger kleiner as a waterbuck. Ja, nee, waterbuck is different. Kæft, den er flot. Den var hardbis. Ik goed, er bliver kleiner as hardbis. Okay. Fantastisk jagt. På den her lidt svært. Det var efter ham i går på, til fods også, man gav mig lige en chance på 30 meter, men der var et bane i mellem, så jeg turde ikke skyde. Så i dag, der gik det mygt bedre. Jeg måtte godt nok lige bagefter ham. Efter det godt skud, så gik et opfølgende skud, så var han også død. Det har strukket sig over. Ja, det er nok en kilometer eller anden herfra, hvor jeg skød ham. Hvor jeg så får pyrset mig ind på ham igen. Han går foran mig og ligger sig ned på gang. Jeg er ved med at rejse op og gå, så kommer jeg ind, og han rejser ret tæt på mig. Hvor jeg så ikke når at skyde på ham, så sætter han sig igen. Men så kommer jeg ind på 15 meter af ham. Han ligger i græsset, så giver jeg ham lige det skud der på halsen. Man kan se der. Så er det skudt. Og nu kører vi hjem og skinner ham.
flot. Ordentlig horn. I think the last arrow was on top of his lungs. It was maybe a little high, but I have those leaves I must shoot over. And he got the lungs. Yeah. The blood on his nose. It's good for the dog. Yeah. I'm happy because he always walk with the black lab. he needs to try it for himself. Yeah. Okay, it's coming down. I love this idea. Jeg skyder på ham i vandhul, og så går der en halv time, så kommer Dirk med hunden. Så stiller hunden den her 500 meter fra vandhul. Så kommer jeg lige ind og får givet den en pil, man kan se, den stikker ud der. Lidt høj pil. Skudt lidt for langt tilbage i det første skud. Så får jeg lige givet den en pil ind i låren der. Så, ej, det er godt. Dygtig hund. Ja. Dygtig hund. Jeg skal være lige der i stedet for. Want to shut a bit back? Ja. Yeah. Han siger, det er den første, der er skudt i år. Og den ældste, han har set længe. Han troede, den helt, de helt gamle de var væk. Men, eller de var døde, men det er den her så også. Men han troede, de var døde på et tidspunkt her tørken. You have to look at the road. Vøjsko.
Det var vist et perfekt hjerteskud, det der. Der var ikke helt tilfreds med det. Hold da op. Hun er brækket hånd. Lidt sjovt trofæ. ...200 meters. Hvad er det? No blood? I don't Hvor lige min bavian til leopard bait. Også. Det er nok de 6, der måtte. Ja, det er den store tyr, der ingen hånd har, jeg snakker om. Ja, den er top. Den er altså den er sagvedende stor. Ja. Det var den flok der, der var ved mit vej. Ja. Ja, de æder mukken med store, når de kommer så tæt på. Ja. Sande her. Nå, ja, han er ikke løbet langt. Bagved hænger min bavian fra i går. Den er bait til leopard. Ja, ja, ja. Fine gris. Ja, ja. Ikke så stor igen, men... Hvordan?
men nu gav den lige en god chance, den eland ko. Men zebraen, de er bare på vej ind til vandet. Så jeg ventede 5 minutter mere, så de kom ind og drikke. Men så har vi måske en grund til at tage ned igen. Der var mange zebraer. Thank you. It's a good shot. 25 meters. 25? Ja. Yeah. I think it was a little too high. Ja, maybe a bit. 100%. Nice. You've been fucked it up. I was in a dilemma. Was it what? There were 20 zebras. And I would like to shoot a zebra. I think I take that good chance here. Yeah. Before it gets dark. Because the very big guy, he wasn't with him today. Why not? So there were two big here, yeah. But the very big one wasn't here. Was not here, okay. Or else he stood behind, yeah. Maybe. How many cows are there? A lot of cows? Two. Oh, okay. And 8 bulls, yeah. I think. In all sizes. Yes, let's quickly, before the sun goes. Der var ikke sjovt lidt håndgræb. Sådan. Ja. Ja. Du er dygtig, Johnny. Ja. Nummer 7, der kom ind her til aften. Nummer 7? Ja, havde okay. 50 blue wildebeest, red hartebeest, black wildebeest. Hvorfor skyder du sådan en chakal? For jeg kunne ikke komme til noget andet. Okay. Vi ses i filmen senere. Nå, tillykke med det. Det er nice one. Ja. Så er der afregnet på Tiefenbach. En herlig tur. Vi skal hjem. Ja, det bliver nok på gensyn. Ja. Johnny, hvor mange dyr har du skudt? Jeg har skudt 11 dyr. 11 dyr. Torkel har skudt? 5. 5 dyr, og jeg har skudt 9 dyr. Det er perfekt. God tur. Helt vildt. Absolut. Fantastisk. Absolut. Dejligt. En tur, der er til bøgerne og ved at gentage en anden gang. Ja, det prøver vi gerne på et tidspunkt. 2 år, så tager vi gerne igen. Ja. Jamen, han skal lige afdrage på gælden her for den her. Ja, han skal lige betale det. Han skylder også for at være hernede, så kører det igen. Bryllupsgave er også fint, jo. Jo, men jeg har så taget udlæg i det bryllup, Johnny. Ja. Du kan jo ikke komme til bryllup, før jeg har fået mine penge. Så det, nu ved du det, Cecilie. Ja.